Så sidder vi her på Rødvig Puttgarden og skal ned til vores båd. Etape 2 går i gang. Det er spændende. Der er der kommet sluserne igen. Vi er virkelig savnet. Vi har savnet de sluse der. Men det gode er jo, at vi har ikke så mange sluse tilbage. Nej, det er godt. Ja, det er godt. Ja, jeg synes, det er meget rart, at vi ikke er små 20 stykker, ikke? Ja, det er fint. Men lidt, måske en lidt anderledes sejlads den her gang end sidste gang. Der er nogen, der ikke kan finde det. Ja, stille og roligt. Prøv at se. Om vi kan finde skibet. Om det stadigvæk ligger der. Sidste aften i Auxonne. Vi er lige landet fra Danmark af i bil. Båden er gjort klar. Vi har handlet ind, provianteret. Så nu skal vi ud og sejle. Dejligt dejligt. Hvad har du ellers oplevet i dag? Jeg har oplevet, at det har været dejligt varmt. Og vi har fået handlet, provianteret en masse gode ting op i Intermarché. Og så har vi fået spist frokost og så gået bag og ordnet et par småting. Og så har vi vasket båden og vandet i vandslangen. Og det er dejligt varmt, så vi tog også lige en omgang vask og selv bag ved båden. Så vi er friske. Dejligt. Klar på 4 ugers ferie i solen. Jeg kan næsten ikke andet end at nyde det. Det er jo det med kanalen. Så bliver det på morgen. Alle vores dejlige naboer. Vi har lige glæde af en fransk fodboldkamp i dag. Frankrig og Argentina. 4-2 til Frankrig. Så naboerne er glade. Naboens hus. Derovre der er en udgang. Så skal vi sætte der, hvor jeg skal sejle i morgen. Skal vi se det?